Nej, nej, nej. Nej, de seneste års hyppige skybrud, som her i København i 2011, har givet husejerne hovedbrud. For hvordan skal jeg tilpasse mit hus til det skiftende klima? Men nu er der hjælp at hente på en ny webside, der er udviklet af forskere, blandt andet fra Aarhus Universitet. VisAdapt er en hjemmeside, som har til formål at hjælpe nordiske husejere med at kunne tilpasse sig klimaforandringerne og det ekstreme vejr, vi ser som konsekvenserne af klimaforandringerne. PhD-studerende Anne Gammelgaard Ballentine her er en af de forskere, der har været med til at udvikle husejernes nye guide til klimatilpasningerne. Det første, man gør, det er, at man indtaster sin egen hjemadresse her i søgefeltet. Og når man har gjort det, kan VisAdapt blandt andet give en oversigt over, hvordan for eksempel hedebølger, skybrud og vandstand vil udvikle sig i ens lokalområde over de næste 40-60 år. Og der kan vi se, der er en stigning fra 965 mm til 1033. Hvis det er skybrud og oversvømmelser, der er den store risiko for ens hus, giver VisAdapt derefter en række konkrete forslag til, hvordan man bedre kan sikre sit hus. I forbindelse med skybrud kan der være bliver det selvfølgelig mere fugtigt, og husene bliver mere fugtige. Og det, man skal sørge for, det er, at man skal tjekke loftrum og andre lofter og undersøge taget, og se, om der ikke er, for at være sikker på, at der ikke er tegn på rød eller mug i huset. Succeskriteriet for VisAdapt er, at vi har lavet en hjemmeside, hvor husejere føler, at de får noget brugbar information omkring deres eget lokalområde, deres eget hus, relateret til klimaforandringer og de ekstreme vejrfænomener, som følger efter. Vi vil gerne give dem nogle helt konkrete redskaber til at kunne gøre sig selv mindre sårbar, gøre deres hus mindre sårbar over for ekstreme vejrforhold.